dag er det min første dag i min nye specialklasse. Ej, hvor er jeg nervøs. Det er helt vildt. Godmorgen. Vi får en ny elev i dag. Hun hedder Katrine, og hun kommer fra Aalborg. Så tag godt imod hende. Godmorgen. Katrine. Torben. Tag plads. Ej, hvad kan det være? Jeg blev inviteret til deres fest. Fuck, hvor er det vildt. Ej, hvor er det vildt, jeg blev inviteret. Det er jo alle de populære. Wow, det lyder vildt derinde. Ej, jeg har egentlig ikke rigtig lyst. Det her det er min hverdag, og jeg kan slet ikke stoppe. Jeg har oplevet, at Katrine har ændret adfærd i dansk. Jamen, jeg har godt lagt mærke til, at hun har ændret sin adfærd derhjemme også. Ja, jeg tror, det har noget at gøre med hendes omgangskreds. De har en dårlig indflydelse. Ja, jeg tror, jeg vil snakke med hende om det. Hej mor. Hej. Jeg har en hønepluk med dig. Nå, hvad da? Jeg har snakket med din lærer. Ja. Han har fortalt mig, at du har ændret adfærd på skolen. Jamen, han er forvirret. Han ved ikke noget om det. Han lyver sikkert bare. Altså, han siger, at du begyndte at gå med nogle af sådan Stacy, Stephanie og Sebastian. Ja, men de blev mine venner. Jeg har endelig fundet nogle venner, så jeg gider faktisk Jeg vil faktisk ikke have, at du Ja, det er godt med dig. Jeg kan ikke lade være. Jeg bliver nødt til at tage noget mere. Jeg er kommet for at fortælle jer, at Katrine hun er indlagt på hospitalet og er i koma. Og chancen for, at hun overlever er meget små. Hvorfor det? Hun har taget en overdosis. Nej. Nej.
Sebastian er stadig på stoffer, men efter Katrines død indså Stacy og jeg, at stofferne ikke var vores eneste udvej. I dag er vi begge succesfulde advokater med et dejligt familieværd.